Kurt. Der er ikke noget som en gammel kold David Brown, en frostklar morgen. Tillykke med fødselsdagen. Nu skal jeg lige ud og pløje det sidste. 4 timer, så tænker jeg, at jeg er færdig. Og klar til foråret og få noget havre i. Kan du have, jeg ved ikke, om jeg lige kan vende den skærm her, det kan jeg ikke finde ud af. Kan du have en god dag. Vi ses. Hej.